Nu er det altså kun Thomas og Flick. De har så mange match, men i en utrolig dårlig position. Så ud til Flick finder en lille opgradering her. Kan de få det kill dernede? Det bliver godt. Thomas får ham. Det bliver rigtig, rigtig godt for hans Siphon. Så får han altså HP der. Lækkert at se. Der er også flere match, men jeg tror ikke, det er det, de har brug for. Ser Flames-drengene, Elfred og dem, nede til højre. De er stadigvæk med os. Den fulde Academy-trio for Flames. Stadigvæk med. Godt at se. Så to gode danske games indtil videre her, og der er stadigvæk masser at bygge på. To floppers på Thomas. Vi så også Flick have nogen tidligere, men han har altså droppet nogen til Tommy. Så han har altså ikke nogen længere. Det er ud til Elfred for at kille, men dør til gengæld også sammen med Kovacs. Så jeg tror måske, de er ude af lobbyen. Thomas og Flick stadig gode match på Thomas og lover sig sammen. Vi ved, de har en god slat floppers. Så de kan måske vinde heal off, hvis de kan komme så langt. Åh nej, og Thomas lover lige direkte ind i en box, der ikke, han ikke kunne bruge til noget der. Kommer ud af den igen, lever på en eller anden måde stadigvæk, men det kostede altså hans minis. Flick dør, 9 o'clock stadigvæk i live også. Så top 6, og vi er altså i closing zone. Det er et ekstremt stacked game, vi har med at gøre her. Og glæder mig til at se, hvor 9 o'clock er. Om han har 9 o'clock dør der, så han fik top 5. Thomas stadigvæk i live, men ingen hvid healing længere. Og der er altså nogen, der har ættesene under ham. Han har stadigvæk match, men han kan ikke. Og så bliver han ættet ned her. Og der er altså 3 spillere ind på den anden side, og så dør han til sidst. Top 4 situation blev det til. Desværre ikke en sejr. Det var fint nok, det var fint nok. Det var lidt ærgerligt, at han ikke lige havde et skud. Oh my god, Kaiser! Okay! Det er det, vi kommer ind til. Jeg tror, han får killet. Finish! Okay! Gode gamle Kaiser, han kan. Altså, stadigvæk snipe. Åh, jeg troede lige på den der. Jeg troede lige på den. God spam mulighed her. Og de åbner på ham. Og det var lige ved, at Kaiser faktisk får et kill på grund af det. Han havde sin shotgun fint klar. Harpunen her, giver ham lidt mats. Ah, desværre ingen mats derinde. Og en nød boks, det er fremragende, men modstanderen forsvarer sig godt. De er begge to 1 HP derinde. De får den ene af dem. Fremragende af Kaiser, det der. Godt lavet. Vi ved, hvor god han er til de ting her. Og det viser han altså endnu en gang her. En af de danske veteraner i scenen. Hvad er det i utallige Grand Finals, utallige heats. Og nu er det altså også tid til at bevise, at man kan komme til heats endnu en gang. Ved at clutch op i dag. Top 10 stadig sindssygt mange point at spille om. Kan vi få dem op på 30 point i det game her, så er det i hvert fald fremragende, når man tænker på, at de var sekunder fra at blive kvalt af zonen lige før. Kaiser der blev restet i moving med under 10 HP, tror jeg næsten. Jo, husk lige at sub til min kanal, hvis ikke allerede er det. Og husk at bruge kode gamingkone, hashtag at. Vi er fedt med at skyde sig fremad her. Kaiser har stadig en lille smule træ tilbage. Ja, yes. Og så ruller de ned i boksen. De får to, jeg ved ikke om de får to, de får i hvert fald en af dem. Og så er de nu på 6 kills, det ser rigtig, rigtig godt ud det her. Top 7, venner, de er top 7, og vi er altså i closing. Det er et modbydeligt stærkt game det her. De får også nogle flere kills, det er Kaiser, der leder tunnelen lige nu imens Mac the Beast og Swaggy, de dræber alle andre på low ground, top 5. Og et game, der var fuldstændig forfærdeligt, lige pludselig er i gang med at blive et kæmpe game. Det er det, vi godt kan lide at se. Det er de her games, der er sjove, spiller nede bag dem. Han er altså ret low, jeg tror også, de fik tagget på ham, så kan være, de får ham ud i zonen. Endnu en spiller død, det kan faktisk godt være, det bliver til en win det her. Har vi noget hvid healing tilbage? Ingen hvid healing, alt det hvid healing bliver altså brugt der før. Top 3. Så er de nede i boksen, så skal der ikke misses. Kaiser dør desværre, men Swaggy dræber dem, tror jeg. Swaggy skal have det der finish, det gør han. Spiller derinde bagved, jeg tror måske han har hvid healing. Lover, oh my god, det går lavet Swaggy. Han rammer ham, kan få finish på ham. Han er deroppe og nede i boksen desværre. Mac the Beast dør også, og så bliver det altså kun top 3. Desværre. Jeg kunne godt have blevet fanget der, men altså, fin move, man kommer altså ud af problemerne, og I kan se, hvor en stor base de har lavet. Oh my god, så er det bare Ibo. Oh nej, så bliver han ændret ned. Du er lige pludselig. Oh nej, han lavede et godt play. Sekund efter, så er han altså bare ude desværre. Men Mongol, han laver et godt, så er det 2v2. Hvor er Mitro i den her duel? Desværre er Ibo altså ude. Mitro rammer ham hårdt. Så får Mongol også. Og så tror jeg, altså det her, det lige pludselig ændrer sig til Mongol og Mitro show. Ibo laver det helt rigtigt der. Laver et stort pres, men bliver altså ændret ned. Det kom for langt ned på low. Jeg er nede på low. Nej, det er godt lavet det her. Åh, Mev stod i luften. Har de ham inde i boksen, Mev? Har du mats i det, hva'? Vi kommer ikke til at kaste. Deres mats er altså ikke gode venner, det er ligesom vi så før. Og Mev han kommer til at dø der, og de har ikke nogen mulighed for at få matsene. Det er vanvittigt det her Zul han laver.
Nej, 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 det er et godt play. Hvis det her det lykkes, så er det, så er det genialt. Hvis det her det lykkes, så er det genialt. Så, altså, det er så risky. Det er så risky. Hvis der bare er en, der kommer ned, så er han blød. Altså, han kan ikke gøre noget jo. Men han får ham. Nu skal solen bare ikke gå alt for langt væk. Man! Oh my god! Rest ham igen! Rest ham igen! Han er healer! Healer i Fortnite! Han er ved med at rest ham! Mavs han kommer i live nu. Jeg har minister her. Jeg har hårdmat her. Lad mig tage. Hvad? Jamen det er virkelig spændende. Kom mig, kom mig. Giv mig matchen, giv mig matchen. Her, her. Okay. Ja, her. Kom op. Nu har du ud af matchen selv. Nu har du ud af matchen selv. Jeg fik dem ikke. Kom mig. Jeg sidder bare fast. Please bare kom mig. Jeg kommer. Lige bag, lige bag, lige bag. Nice. Nice. Under os her. Under mig. Nice. Hvad er det for et game det? Flapper. Flapper til matches. Flapper til matches. Kom ned. Mæv stør, mæv stør. Mæv skal ikke blive restet den her gang, venner. Ja, kom mig. Sule, han væk nu mere. Nice. Sør dig. Det er tre. Bare lad være. De er væk, nu. De er væk. Åh, nej. Lyd til face. Åh! Nej! Nej! Men Ibo, han er altså stadigvæk i live. Med hans nye trio, Mitro Mongol, på high ground lige nu. Tæt på den APG rammer godt. Mange skud har han tilbage. Mitro er ude af skud nu. En flopper på Mongol. Han vælger at bruge den til heal off. Det er ikke dernede. Ibo, han er altså ret low. Altså, ingen gang 100 HP til sammen. Så han skal ikke lave noget dumt lige nu. Top 5. Jeg tror, det her det må være en sejr, right? Der er no way, de ikke tager, de ikke hiver den her stensikkert hjem. Tre mand på high, stadigvæk mat. Lidt ude af, jeg skulle i hvert fald på Ibo. Vi får lige droppet 24 stykker, så nu kan de spamme videre. Ser ud til, der er en trio og en solo dernede måske. Der er kun tre under dem, men der er tre hold live, så der er en, der healer offer. Han kommer op af der. Han forsøger at tage high. Mongol er stadig top. Mongol finisher ham flot. Ibo dør nok til zonen her. Mitro kommer ned for et kill. Så er det top 2 nu. Mongol har stadigvæk en flopper. Fik også et kill lige før. Kan være at de ikke vinder den på grund af heal off. Ser ud til at de taber den på heal off. Men top 2 flot game igen. Og det ser ud til at de lige så stille killer sig ind i en mulig kollektion videre til semifinalerne. Ser ud til at Thomas lige tabte en spiller. Var det snipe? Ja, det har været et snipe, det der. Og Thomas har vi allerede set et par stykker af i dag. Og så kan de altså flytte par den her, hvor der er rigtig, rigtig, rigtig mange mulige kills. Yep, og Flick han får også en, og så ser det ud til, at det måske faktisk ender med at blive en 3v3. Måske Flick får en til, men Flick dør også. Hvor Anas er op og forsvarer ham. Anas han har to gascans. For at finish, nu har de på 3. Thomas fighter en spiller her, der er ret low. Ej. Hvad filen er det der? Så siger jeg, der går det lige nu. Jeg håber, at det er awesome. Ej, Kubix. Ej, Kubix. Ej, det er altså en af de bedste polske spillere. Så det bliver høvlet ud af lobbyen. Så lidt som ingenting af Thomas der. Nice, flere floppers. Der ligger. Oh my god, hvor mange floppers er der? Fuck mange floppers. Oh my god, han har. Han har bare floppers fra resten af året nu. Vi skinner. Flopper boy, fixie boys. Boys, jeg har 8 floppers. Spiller sig godt sammen. Vi skal bare overleve. Han har 8 floppers. Men de skal da flere. Jeg tror ikke, de har nok match til at holde sig fri af fights. Åh oh, nej. Ej, hvor er det godt lavet. Ej, Fixie. Hold. Oh my god, et forsvar. Så I de der edits der? Fremragende. Det kan godt være, jeg snart spiller flopper. Wow, det var godt. Ej, hvor var det godt. Ja, vi skal fighte dem her. Nice, Fixie.
Han er ude af mat. Åh, oh, hvordan kommer han ikke ind der? Nice, han får en af dem. Lad din shotgun, Fixie. Lad din shotgun. Lad din shotgun. Jamen, jeg har ikke nogen skud med min fucking gun. Ej, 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 han healede lang tid nu. Jeg tror endda, han når ind. Så er det bare, om han kommer ind på det rigtige tidspunkt. Ah, top 3. 103 point, 88 point, venner. Der er... Prøv at se, læg mærke til det damage, de lavede før. De har så meget damage nu, at de er over. De, hvis ikke de havde dræbt de spillere der før, så havde de været below. Nej, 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 nej. Heal, bag jer. Kan I åbne? Kom, eller et eller andet. Så dør jeg, så dør jeg her. Jeg prøver. Nej, Sule, du kan godt komme ud, Jeg prøver. Godt, Sule. De skal have mig igennem her på en eller anden måde. Kan I hjælpe mig? Ej. Kast mig ind. Jeg har så mange mats. Nej, løbe. Tag matchen. Jeg kastede der. Nej. De slår ikke mats. Det er ikke særlig meget. Jeg har masser af mats. Bare spil placement. Det er skuff der. Kom op af. Bare gå second high, det er fint. Kom mig. Jeg taber herfra. Kom ind op. Nice. Godt start her. Det er godt det her af Mashu, som taber fremragende. I en meget, meget, meget svær situation. Pas på din venstre. Vi skal bare blive oven på den. De kunne ikke ud til venstre, de kunne godt finde på at mulle. Byg bag. Jeg kunne top 13. Det er fucked. Jeg går ind ned. Nice. Kom frem og så bare sæt det. Chill her. Kom. Få lavet en kom. Jeg er ikke på at lave noget. De er nødt til at lave noget, Sule. De har ikke nok mats til at køre det. De har mats. De skal lige bare bruge 6 placement mere. Bager! Er det vores der? Ja, det er. Det er lige bag dig, Mads. Du så en på de væg til venstre. Der ligger en død ind der, Mads. Lige til højre for dig. Pas på, det er fucked, du. Jeg klæder fucking her. Nu skal du få en mask måske. Lige på Mads. Jeg har ikke nogen mats. Det er legit så skuffet der. Det er så skuffet. Top 11. Men jeg kan ikke nå at bygge musik på, venner. Det når jeg simpelthen ikke. Det når jeg simpelthen ikke. Vi kommer til at prøve at tage flod her. 95 spring. Jeg er nødt til at chill her. Bag dig. Send dem sammen. Læg dem sammen. Læg dem sammen. 24. Mavs, du er den eneste med mats lige nu. Og chill her på mig. Chill her. Endelig boks. Nå nej. Du er alene. Mads er solo. Du er ikke nogen mats. Spil din splasker. 97, det er ikke nok. Vi spiller mod dig. Kinda. Mavs, du er med mats lige mødt. Bare spil din splasker. Så er der Cypher en match. Top 8 match. En flaske med, du skal ind. Nice. Bygge. Godt lære. Du kan ikke tage et tick. Du kan ikke tage et eneste tick. Okay, med. Chill. 3 point. Jeg kan slet ikke snakke, venner. Nej. Så jeg kan ikke gøre noget.